bliver den jo taget frem i tiden på en sjov måde. Og det kunne den jo egentlig sagtens tåle. Eller hvad? Vi er jo alle sammen connected nu på en eller anden måde, vi var. Åh, ja. Hun er meget, meget god til at tage fat i lytteren og, hive dig ind. Jeg tvivler på alt, hvad jeg gør, undtagen musikken. Toppen af Poppen. Premiere søndag kl. 20 på TV2 og TV2 Play.